Hej, mit navn er Rasmus, og jeg vil gerne skabe oplevelser. Det her det er mig. Jeg voksede op på en lille ø i Vestjylland, der hedder Venø. Mit yndlingstal er 4. Og min yndlingsfarve er lilla. Musikken i baggrunden har jeg lavet med mit band, Quiet Sonja. Jeg begyndte at arbejde med events og kultur siden min sene teenageår. Det var en DIY-kultur, hvor vi sammen skabte i fællesskab. Det jeg blev forelsket i var ikke bare kunst. Det var menneskerne og det at skabe sammen. En gang skabte jeg noget ret ambitiøst. Resultatet var godt, men vejen dertil var ikke. Presset og mangel på god kommunikation gjorde alle meget usikre og udmattede. Også mig. Jeg vidste, at jeg kunne have gjort det bedre. For os alle sammen. Prøv at høre. Jeg går hen og til. Så når jeg kommer ind i grotten, så jeg kan spawne grotten. Everybody! Calm down. Vi kan gøre det hele, hvis vi samarbejder. Du kan snakke med vagten, imens så sniger du dig ind, så lægger du din trap, og du bliver udenfor i tilfælde af noget går galt. Okay. Roll for initiative. Da jeg fandt teaterprocesledelse, begyndte det hele at ændre sig. Det viste mig, hvad lederskab kunne være. Hvordan man får mennesker til at føle sig trygge. Så vil jeg gerne have, mens vi gør det, at vi forestiller os, at vi skaber et spire, en cirkel, en klump af luft. For det er det, der sker. Vi kan bare se. Hvordan man lytter. Hvordan man skaber plads for sårbarhed. Samarbejde. Og muligheder for at gro. Så igen. Kontakt med hende. Et hvert projekt er en rejse fra A til B. Og hvad der sker indimellem, det er der, jeg godt kunne tænke mig at lede fra. Det her er mig. Og jeg vil gerne skabe oplevelser. Sammen med mennesker.